I forbindelse med studiet på Skovskolen, så har vi et fag, der hedder økologi. Og lige for tiden, så lærer vi en masse om små insekter. Og lige nu, så er vi på vej ud i skoven for at lave nogle, grave nogle faldfælder, for at kunne indfange nogle insekter, som vi skal have med ind i laboratoriet og se på dem under en stabel. Her har vi så en lille larve. Eller det vil sige, det er modellervoks. Det, der sker, det er, at vi skal have klistret de her små modellervoks orme fast på sten og døde grene. Og så når vi kommer tilbage og indsamler dem, så kan vi nemlig se de her insektbid, der gerne skulle være i hvert fald nogle af dem. Nu har vi lavet 40 af de her orme her, vi skal have klistret ud her rundt i de to habitattyper, vi har valgt. Og så må vi håbe, at der i hvert fald er en håndfuld, hvor vi kan se nogle bidmærker eller sådan noget. Det vi er i gang med her, det er, at vi skal have gravet et hul til vores insektfælde. Det skal ikke komme til at være sådan, at spanden kommer til at stå ned i, og insekterne kravler ubesværet ned i spanden. Ned i spanden, der hælder vi så sæbevand ned for at bryde overfladespændingen på det vand, der ligger nede, så insektet drukner med det samme. Så vi kan indsamle insekterne og undersøge. Så går vi ude og sætte fælder op til at fange de her jordbundsdyr i dag, så skal vi så ud og se, om der er nogen, der har kravlet i. Der er et par stykker, vi har været ude at fange. Ligger her i sæbevandet, der er døde, så nu skal vi lige have dem frosset en gang, og så må vi have sorteret dyrene ud af vandet her, og så have dem med over i laboratoriet og kigge på dem. Så det skal nok blive spændende.